Velkommen til De Oliveira Talkshow. Mit navn er Thomas De Oliveira. Jeg sidder her med tv-vært Paula. Og Paula, nu vil jeg gerne snakke lidt om det her med, at unge mennesker og medier. Ja. Og hvad kan du give af råd til unge mennesker, som der egentlig gerne vil være journalister eller stå foran kamera, ligesom jeg selv? Det vigtigste råd at give til unge mennesker, der gerne vil være journalister, det er at blive journalister på papiret. Det vil sige at tage uddannelsen og få noget teori og få noget netværk igennem den uddannelse. Og navnlig spørge sig selv, hvad det er, man vil være journalist for. Fordi en journalist er sådan en, der fortæller historier. Og jeg kan nogle gange godt have en mistanke om, at unge mennesker egentlig bare mest vil være på for deres egen skyld. Men der skal være en mission, som er større end en selv, og det skal være, fordi man gerne vil fortælle historier, fordi man gerne vil gøre et eller andet for verden og gøre en forskel. Jamen, hvad synes du så, de unge gør for det? Altså, hvordan startede du selv ud med at blive journalist? Var det en idé, du havde om, som du forklarer her, eller var det også bare for at komme på foran kameraet? Det var faktisk, og det lyder sådan enormt nørdet i dag, men det var meget almindeligt, at man sagde det dengang, at jeg blev faktisk journalist for at redde verden. Altså det var min drivkraft dengang. Jeg var meget engageret i, hvordan verden havde det, navnlig den tredje verden, og jeg var meget interesseret i international politik. Og det var drivkraften for mig. Så jeg lavede udlandsstof i det meget i min første år som journalist, og det var min drivkraft. Og så er, hvad skal man sige, det ene taget det næste, så ved, men min drivkraft har aldrig været at være på selv som sådan. Jeg vil gerne altid vil fortælle historier om noget vigtigt, fordi min mission har været, at folk skulle være så oplyste, at de kunne træffe de rigtige valg for dem selv i forhold til demokrati. Og der har man brug for nogle gode medier, der kan fortælle folk, hvordan tingene hænger sammen, og fortælle dem sandheden om samfundet. Når man har været på skærmen så meget, som du har været, og du arbejder stadig med journalistik og kommunikation, så er du også et offentligt ansigt. Og hvordan har du det egentlig med det? Fordi som du siger, så er din grundlæggende mission i starten, det var jo at redde verden. Hvordan er det så at blive kendt for bare at være foran kameraet? Det har jeg det lidt dobbelt med. Altså, jeg kunne godt lide at være vært, fordi at, der ligger sådan en redaktørrolle i det. Fordi jeg synes, det var sjovt altså, at have det job, og fordi det var et vigtigt job, fordi det var på et vigtigt medie. Men jeg har det sådan med den eksponering, der følger med, at det har det ikke særlig godt med. Altså, jeg synes på et tidspunkt, at min person kom til at fylde for meget i forhold til min mission, og det havde det ikke godt med, og derfor trækker jeg mig ud igen. Jeg havde masser af ting at fortælle, og jeg havde masser af ting på hjerte, som jeg gerne ville lave om. Og jeg havde, hvad skal man sige, skabt med tv, havde jeg også skabt en platform, hvorfra jeg blev lyttet til. Men så snart det begyndte at handle for meget om mig, så begyndte det at gå skævt, og det havde jeg ikke lyst til, så jeg trak mig ud. Så det er et af de råd, du kan give til unge mennesker, at når man føler for det, så skal man også trække sig ud, hvis altså det går ud over ens person, at det ikke er lige det, man føler for. Jamen, i virkeligheden handler det bare om at holde øjnene på missionen. Hvad er det, du gerne vil? Altså, hvad er det, du gerne vil bidrage med her i verden? Og jeg synes ikke, at verden skal have mere glamour og glitter og underholdning. Det synes jeg, vi har rigeligt af. Så det cirkus vil ikke være en del af. Og intet ondt sagt om alle dem, der er i den industri, det synes jeg er fint nok. Jeg synes bare ikke, at der er behov for det. Jeg synes, der er behov for mere glæde, det er der, men glæde kan jo også være en seriøs sag. Altså, jeg synes, at folk skal have at vide, hvordan verden hænger sammen, sådan så man kan skabe et godt liv for os selv og for hinanden. Tak til dig. Og det var alt for De Oliveira Talkshow for denne gang. Tusind tak, fordi du kiggede med, og husk at kigge med næste gang.